Hej, jeg er Becca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Angulus. Han vil fat i en rigtig flot sandal, lavet gammel rosa, glat skin, og den har de her gode flettede remme her, eller krydsremme over foden. Ser rigtig flot ud på foden, har et godt hold på foden, og rummer godt i bredden. Alt er skin både bag ved remmen og ovenpå, og så reguleres den med guldspændt her på siden. Bløde skinsåler indeni, og så er der rågummisåler nedenunder, som vi kender fra Angulus, der er lækre, bløde og fleksible. Husk, at den lige er lidt stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.